Der så gameplays her. I dag skal vi lave noget Egg Wars. Og der, det bliver... Fejl der med GTA 5 video, der skal være Shorex. Hvis det er Shorex her. Ja, men det er fordi det kun er mig. Vi kan jo ikke sige gameplay også. Når jeg er en. Når du spørger, hacker han har allerede blocks. Nej, jeg hacker sgu ikke. Det er bare en af mine kids. Jeg har fået. Du rusher ikke. Andreas. Jeg er tæt på. Jeg mangler lidt. Så rusher jeg resten. Ja, du er så resten. Det er dig, der har brug for points. Men jeg falder lige ud af verden. Sebastian, jeg har bygget bare, du skal skynde dig. Jeg tror, det tager musik. Nej, det tager ikke musik. De har ikke engang set det. Shh. De har set os! Har de? Skynd dig, jeg skal have en pickaxe. Kan du lige droppe? Ja. Bram. Nej, bare hold øje oppe. Hvad fanden? Ej, det passer super godt, det jeg skal spise lige om lidt, mand. Der. Skynd dig! Hjælp mig. Han er svær. Ja, bliv der, bare bliv der. Wow, ikke bliv der, bare... Ja, giv det ægget smashet. Nej, lad være. Bliv på det sø, jeg skal lige hurtigt noget blok 6 til. Altså... Så der, jeg har dræbt den ene. Easy kill, altså. Hvor er den? Pas på, at han ikke kommer over til vores ø. Han er oppe. Han kan ikke komme op. Han kommer ikke over til at spørge på det. Hvor er han? Oppe? Han er der ved det der hus der. Inde i huset er han. Nå, så skal han nakkes. Så er der nakket til. Hvad fuck kommer han bare ud over? Nej, han er stadig derinde. Nå, han er der! Spam click. What? You are AFK? Hvem er AFK? Mig? Mig? Nej, mig, jeg kan ikke se noget. Jeg er blind. Jeg kan ikke se noget. What? Jeg prøver lige at hoppe ud af verden. Det her er ikke godt. Se, hvordan jeg kommer ud. Jeg var ude. Så tror jeg, det er her, og så der, og så... Nu er jeg faldet ud af verden. Ja, det var det, jeg skulle. Nu står det stedet. Nu står det bare på min skærm. Det er ikke så sejt. Det er ikke så sjovt. Det ligger lige. Vi rusher. Jeg døde desværre med min hjelm. Pisses. En hjelm. En sølle hjelm. En hjelm er faktisk vigtigt. Det giver faktisk en armor. Det giver faktisk jeg har fuld lederarmor. Lol, de har blokket sig ind til midten. Lækkert. Fri vej ind til midten. Og så kan de heller, hvis... nej, der er en midt. Okay, bam. Jeg dør. So you're dead. Hvis han ikke dræber mig, ham der. Wow, hvis han ikke havde dræbt mig, det er ikke. Han havde været så pinligt berørt. Jeg blå dræbte mig. Dead nys dog. Bam. Så hovedet er kraftigt med efter. God kombination. Det er en familievenlig stream, ej. Nej. Nej, det er det ikke. Jeg har aldrig forvælget mellem stream. Tror aldrig, vi bliver kendt på YouTube, så. Hvad? Tror aldrig, vi bliver kendt på YouTube, så hvis det ikke bliver familie. Ja, familien kan godt se det, men jeg tror sgu det mest er til børn. Ja, til orange æg. Nej, Andreas, vores egen æg. Det er en Ups! Er der nogen, der har nakket det? Ja, det er det faktisk. Ikke! Nej, det ved jeg godt. Det kan jeg godt se. Gå dog væk. Du skal ikke smadre mig, din klamme spand. Jeg tror, jeg lægger. Jeg tror, du lægger. Wow. Please slow chat.
for kickspad. Ej, nu er det mig. Nu er det mig, der rusher. Nej, det der ødelægger videoen, Andreas. Nej, det skal ikke være. Peace out for ham der. Safir. Safir 040404. Du kan. Ligesom dig. Lige, men ved du hvad, du er bare endnu grimmere. Skriv ned i kommentarerne, hvem der er grimmest. Ham, mig eller Safir, eller hvem det var, du sagde. Safir! Det! Og skins kan man skins! By Johnny Nils. By Johnny Nils. God sproget. Ja. 2017. Så nu tager vi blå, man. De er dumme. De er så dumme. Altså. Nej, jeg følger med dig. Nej, bliv på forsøg. Bliv på forsøg. Vores søg er ligegyldigt. Ingen gider se på vores søg. For du kan ikke bande mig, for du er allerede mor. Shit, mand. Åh, shit. Mathilda. Skrid. Ja, sorry, det er min lille søster. Jeg bliver nødt til at se, om hun skal skride. Ja, det er bare fordi, du skal skride hver dag. Strand. Vi render into den her kamp. Jeg kan ikke lide, jeg har gået i kamp uden blocks. Pro skills. Jeg kan godt lide, at du prøver at blokke. Du kan ikke fange mig. Nu stopper du. Du synger som en ko. Så. What the fuck? Du er dum. Det var ikke dig, der var dum, men du er altså ikke dum, men det kunne du have troet, du var. Kill by Johnny! Allah Akbar. Ja, det er hans nye måde for Allah Akbar. Det er Allah Akbar. Nej, det er ikke det. Nej. For helvede. Allah Akbar, hvor Allah Akbar. har du nakket dig sæk? Vi skal hjem. Ja, bare gå hjem. Du skal følge med. Følg med. Nej, jeg skal lige hurtigt dræbe blå. Du har dræbt blå, din klovn. Nej, jeg mangler lige en frem den. Ja, nu er der nogen, der nakker os ikke. Sorry. Ja, det er din skyld. Kommer i høj fart. Jeg kommer i Alok Musa fart. Altså, jeg forstår stadig ikke, hvor han har fået det af Alok Musa fra. Sådan der. Så. Jeg kommer med noget jerngear. Eller jeg opgraderer vores. Andreas, run! Du lige et guld. Andreas! Nej, det er faktisk super godt det der, fordi vi skal man skal over til rød først, før man kan komme over til os. Det er super godt klaret, så det er super! Man skal også over til blå. Nej, man skal sgu. Gul. Der er gul bil, du. Dude, der kommer en gul bil. Gul bil! Sebastian dræb gul. Nej, Sebastian ikke dræb gul bil. Du skal dø så græder. Jamen det gør jeg ikke, fordi jeg snakker ham ud over. Ses. Bro, ses. Nej. Hvad fanden? Døde han? Ja. What? Det var easy kill, man. Spam click for the win. Altså, her, hvis man spamklikker i det her version, altså 1,9,2 eller 1,9, bare for den sags skyld, så er I kraftigt med nogen. Jamen, hallo. Det er måske lidt, jeg kan ikke se min hotbar, selvom jeg slår den til. Det er mega lol. Det er måske lidt ondt, at jeg siger bare, I er dumme direkte, men altså, det er dumt. Det er fordi, han er det. Altså, han ved ikke, hvad det betyder. Ja, det er fordi, du er kraftigt med nogle gutter. Hvad? Hallo? Vi vinder det her game. Nej, Sebastian, lad det være med det der. Det er dumt. Du smadrer dem bare. Du smadrer dem bare. Jeg er her, mand. Alok Musa, han er golden. Kom nu hjem. Skal du ikke have noget jerngear? Altså, jeg har allerede noget jern, men jeg vil godt have noget jerngear. Jeg skal så meget genstarte den er min computer bagefter, mand. Jeg er så lag. So lag is the win of this game. You are AFK.
Move out, eller turn to your lobby. Du er godt nok den værste til engelsk i verden, mand. Ja, du er syg. God sprogning. Høj, det er kun også black. Skal vi ikke rush dem? Det er meget sjovere, når man rusher. Nej, ved du hvad, jeg rusher dem lige nu. Jamen, det gør jeg, og jeg følger med. Nej, Sebastian, de tager måske ikke lige om det. Du skal bare lige have, de ved ikke, at vi har den her vej. Hvis du ikke bliver det, jeg bliver sur på dig. Køb armor til selv, eller de kommer dog. Dude, han er her. Jeg tager deres æg. Han er her. Jeg er ligeglad med deres æg, mand. Han er her. Han nakker det. Han har nakket det. Ja, sorry, dude. Skal jeg komme? Ja, skynd dig dog. Sådan der. Get right by Swagger G. Okay, jeg har styr på øen. Du har styr på øen, mand. Ja. De har ingen armor. Kom nu, vi rusher dem. Rush dem. Ja, det er godt. Jeg kan godt klappe den alene. Jeg er så swag. Der er ikke for noget, men han har intet. Wow, lag spike. Han har intet swag. Hvor fanden er der så henne? Hvad fuck kan der ikke finde der sø? Det betyder bare, at han er pro. Men der kan man allerede høre det, mand. Men den spastiker. Nå, der er der sø. Nå, pas på, de kommer ind. Der er en, der kommer over til os igen. Ja, men så jeg skulle lige hit. Nej, jeg tager nu stopper du. Hvor er han? Han bare bliv der, hvor du er, fordi... Så er begge to kommer. Det må vi lige ikke. Sneak attack! Nej! Egg is dead. You are dead. I want to killing you. Dræb dem. Vi vinder det her game. Guys, hvad så? Der. Velkommen til vores første win her. Hallo Andreas, vi gider ikke gå efter armor. Nu rusher vi dem bare. Du skal bare dræbe ham. Nu skal de bare nakkes. Du skal bare dræbe ham. Så er han vundet spillet. Så er det kun én? Ja! Allah mutar. Det her, det er sjovt. så dør jeg måske. Fanden. Er han her? Ja, han er lige dræbt hos æg. Hvor er han på øen? Han er der. Nakket. Nej! Jeg var lige ved at falde ud over. Skynd dig nok ham. Sneak attack from behind. Ja! Vi vinder vores første game. Vi er lækre. Vi dræber dem. Go baby. Hvad så, guys? Vi vinder. Tak fordi I så med. Tusind tak fordi I så med. Ses næste video. Bye.